Hvad synes du om fællesskabet på skolen? Som jeg sagde lige før, så synes jeg, det er et rigtig godt fællesskab. Og der er mange dejlige mennesker her på skolen, som jeg godt kan lide at kende. Altså. Yeah. Jeg synes, vi har et rigtig godt fællesskab på skolen. Selvom man godt kan mærke, at der er ligesom grupper, man har gerne. Dem, man går med, det har jeg selvfølgelig også. Men jeg synes sådan samlet, synes jeg, vi har et rigtig godt fællesskab. Og jeg synes, vi er gode til at hjælpe hinanden. Jeg synes, vi også på mig, der virker det som om, at i min kontaktgruppe, der har vi det godt, selvom vi går i forskellige grupper alle sammen egentlig. Så kan vi stadigvæk godt sammen i kontaktgruppen. Jeg synes ikke, jeg er ikke bange for at gå hen til andre egentlig, selvom jeg ikke er så god til at gøre det. Så. Det er lidt om nogle gode og dårlige oplevelser på skolen. Færøerne var rigtig fedt at være ved. Også Troldhøj var også meget hyggeligt. Ja, der var en meget fin stemning, og det var fedt at se nogle ting på Færøerne. Det var også rigtig flot. Ja, en dårlig oplevelse har nok været, da der var masser af tyverier oppe på Gammel Gang. Det var bare sådan en dårlig stemning deroppe, så folk gik bare rundt og låste deres døre, men nu er det heldigvis holdt op igen. Min sådan mere personlige gode oplevelse, det er, at jeg har fået en veninde, jeg snakker rigtig meget med, som hedder Julie. Og hende kan jeg faktisk snakke om alt, stort set. Og så har jeg fået en rigtig sød kæreste. Hun passer godt på mig, og sådan hjælper mig hele tiden. Jeg synes egentlig generelt, at man kan gå til mange. Der er mange mennesker her, som giver mig gode oplevelser, fordi jeg har nemt ved at snakke med mange. Og, altså, de kommer altid, hvis der er noget. Der er også lidt mere dårlige oplevelser, hvor lærerne bliver sure, og hvor de skælder ud, eller hvor der er nogen, der ødelægger det, man laver. Ved ikke at deltage, eller ikke ved at være der, men uden at deltage aktivt, eller sidde og grine i timerne, når man for eksempel faktisk er gerne noget seriøst.